Ja, og heroppe fra vores altan på hotelværelset vil vi så lige dokumentere hotellets udstyr. Og her kigger vi jo fint ned over vores poolområde, hvor man kan se, der har vi Søren Kent. Han kommer gående. Og jeg tror Søren Kent, han vil bevise her, eller forsøge at bevise, hvad man eventuelt også kunne bruge hotellets hyggepool her til. I kan se, at han går rundt her over den dejlige, kunstige ø, vi har herinde, og de smukke, fine springvand. Men sanden, om han ikke kommer over broen ind på øen her, yes. Jeg er forbi den første barriere. Men se her. Yes. Og nu kommer nu går han videre over mod næste springvand. Men han tager turen hele vejen rundt. Og her kommer han rundt i svingen, som den sande ørn han nu engang er. Flot stil. Dykker han også, yes.